Velkommen til. Velkommen Iben. Ja, billedet taler jo næsten for sig selv. Et dejligt højstille følge, som egentlig er totalt cool med situationen her. Den kommer ind og viser bare, hvad den kan. Dejlig balance, dejlig højstille, udtryksfuld følge. Jeg tror, vi slipper hoppen. Gør vi det, Christian, eller hvordan? Nej. Vi gør det her følge voksen. Dejlig frihed, dejlig skulderfrihed, når følget traver herudad. Og hvis man taler fundament her, så kan man også sige, at fundamentet passer jo til hesten. Det er sådan et, vi gerne vil se. Vi vil gerne se nogle lemmer, der passer til hesten. De er tilpas edle og passer til den øvrige del af følget. Velmarkeret led. Jeg synes det, at man kan se, at halsen også har en god længde. Det er, man kan rigtig se, at det er et følge, der vil udvikle sig, eller i hvert fald hvis det holder det sådan står og praler med nu, vil udvikle sig til at blive en rigtig dejlig ridehestemodel, og det er jo det, vi tilsigter, og det er jo det, hele avlen går ud på. Ja, hvis du lige mønstrer en tur ud, så synes jeg, vi skal give dem en hånd og sige tak til Iben, fordi hun vil være så venlig at komme med det her dejlige følge til fremvisning. Held og lykke på følgeskuddet til sommer. Vi glæder os til at se jer dernede.